Der har du forskellen på, når det er Pusic, der spiller, og så Van Buren. Det der blandt andet Pusic har sin helt store styrke. Er enormt stærk at spille bolden op på. Kallenberg. Dubravka altså har holdt sit mål rent sammen med forsvaret. Selvfølgelig de tre foregående kampe. Jamen, alting har en ende. Så gik der altså mål ind, scoret af ham, der er på bolden her. Det blev Julesager. Kinnock, det er meget godt. Hansen, der kun sådan semisignerede ham. Julesager, meget livlig, synes jeg. Kommer til afslutningen måske her. 1-0. Kombinerer lige en enkelt gang med Kinnock. Og i en første halvleg, hvor der er meget, der ikke har fungeret for Brøndby, så er det jo dejligt for dem. Kjell Hansen kunne ikke rigtig gøre noget ved Kinnock i luftrummet der. Szymanowski. Tæt markeret af Michael Jakobsen. Jo i morgen skal på job med sit eget hold. FC Nordsjælland, der møder FC Vestsjælland, og det er altså vores kamp på TV3 Sport 1. Og vi har Superliga XL plus debatprogrammet Overstregen. Står meget dybt lige nu, Brøndby. Jeg ved ikke, om det er planen. Godt lavet af Kinnock. Lægger den med brystkassen til rette for Kallenberg, som med det samme forsøger at finde Julesager. Ja, lige præcis Kallenberg kan vi godt. Der er der gavne underholdningsværdien. Rasmussen har lige blik for et eller andet over i den der højre side. Jesper Rasmussen. Øj, så er der muligheder for omstillinger nu for begge mandskaber. Ja. Tredje gang, man forsøger i senere sæt Szymanowski i en omstilling. Det er meget interessant det her med at sige, okay, vi går ned og står på med 4 mand dernede, men det kan også give nogle muligheder for Brøndby at spille på indersiden og ydersiden af de 2 centrale forsvarer. Godt kommet med her med Kinnock. Fuldstændig fri afslutning og en kæmpemæssig redning af Martin Hansen. Godt sat op af Durmisi. Øj, det er fremragende af Durmisi. Fantastisk. Frispark. Szymanowski. Antipas. Igen vil jeg sige, den her overkrop, hvis han har den fri, så er der jo offside. Armen er ikke nok. Nej. Så er det lidt godt indlæg mod Kinnock! Og så scorer Brøndby for øjeblikket efter, at Nordsjælland ellers havde bolden i nettet. Spil den svære aflevering, og andre gange skal man lige tage sig tiden. Svær balancegang. Kinnock, hæftig duel med meget lavere Lasse Petri. Szymanowski. Se for anden halvleg start her. Anders Christiansen har lagt sig længere frem i banen. Og umiddelbart også var det Stockholm, der startede nede. Blandt formår de sådan at dræne feltet lidt ved at trække mange folk ud. FC Nordsjælland. Ja, 4 mand. Kommer Michael Jakobsen ind i det bagerste område, men Kinnock er en mastodont. Han dominerer i begge felter. Petri. Jesper, for det er én gang, det skal gå galt og knække over. Og Brøndby skal komme på 3-0, så må man gå ud fra, at ballet er lukket. Ja, de har altså spilleren med Antipas. Igen Antipas på bolden. Det er det med Kinnock. Glimmerne
tur ellers af Quincy Antipas. Det er ikke overstået endnu. McKinnock flat! Oj. Det bliver startet af Antipas. McKinnock her, der har været tvivlsom. Til Brøndby. McKinnock og Antipas. Tredje frispark af den her karakter, som FCK har i opgøret. Det er Bolaños, der slår den ind mod Adi. McKinnock er ned og helt væk. Messi lufter. Fejl kan ske. Lars Jacobsen forventer, man måske han pusher mere op. McKinnock også ned her. Spørgsmålet er, om det er McKinnock, der bliver taget ud nu, i stedet for Kenneth Zohore. For vi bekræftede nu, at det er det. Kompakthed. Og Ståle Solbakken er helt med det mod OB. Med de her taktiske justeringer. Morten og Mikkel Thyssen igen i nærkampe. Herlig fysisk duel, de to spiller imellem. McKinnock forsøger at lægge den af med brystet til Antipas. Kalberg lige efter sat en aflevering. Risa Domisi, der har taget turen over modsat for at tage hjørnesparket, og den er giftig den der, og de får ikke sparket væk, og den ligger også ind i nettet. Simon McKinnock. Christoffersen bringer Brøndby spidsen her, hvor der er spillet bare 2 minutter. Og suge boldene til sig. Han har så også fået nogle nemmere bolde med at arbejde med i dag, han måske har været vant til i starten af Thomas Franks regime. Ja, det er Mikkel Thyssen, der virkelig slider i det. Brøndbys kaptajn, det er godt lavet. Szymanowski vipper den ind foran imod. Simon McKinnock 2-0 til Brøndby. Den skal han selvfølgelig ikke have. Det er et rent straffespark, han får forærende der. Antipas takler sig igennem et par OB'er der. Quincy Antipas. Ja, ved du hvad? Ja. McKinnock laver sig. Opbygningen var måske ikke det. Thyssen, Julsager. Pludselig masser af plads til Thyssen, som vipper den herud til Simon McKinnock, der bringer Brøndby i front i Aalborg. McKinnock. Det kunne jo blive dyrt at slå så dårligt i hjørnespark, som tilfældet var. Fortsat Jakob Allmann. Der bliver gået hårdt til OB'eren, synes jeg. Ingen frispark. McKinnock. Jagtes af Wirtz. Thomsen blander sig også. Kommer et langt løb der. Forbilledeligt returløb af Nikolaj Thomsen, når det ender med et OB-målspark. Jamen det synes jeg, det afspejler, hvad vi har set OB indeholde, når de er bedst. De har bare ikke været så godt spillende over så lange perioder, som de plejer i dag. Det har været McKinnock. De gyldne minutter i anden halvleg. Egentlig har vist, at de har noget at byde ind med, i hvert fald når vi taler om løb i dybden. Nikolaj Thomsen og K. Jacobsen. Og Wigman direkte ind i stedet for Rigsgaard. Fremragende af Simon McKinnock. Dæmper spillet for kammeraterne med frem. Antipas. Noget frispark ifølge dommer Mads Christoffer. De spiller med lavere risiko i dag, Brøndby, end de gjorde mod Randers, for eksempel på egen bane. Ja, også i løbet af kampen, fordi vi kan se, i starten vil de egentlig gerne se, om de kunne føre bolden lidt frem. Kallenberg kom ned for at vil hente bolden, afviser selv, løber frem og venter egentlig bare på en lang bold. Så det er selvfølgelig for at minimere.
ikke offside, for den kommer fra en OB'er. Kunne han have set Kalberg? Ja. Jeg prøver lige at... Og McKinnock. Rå fysisk kamp med Rasmus Thelander. Et fint arbejde af Brøndby foran den. Andrew Julesager. Med et flat spark mod det korte hjørne. Ja, det er 2 mod 4-5 stykker. Og må også blive mere modig, altså tager nogle skridt frem i banen. Her tager kampen op længere frem, ja, lige præcis. McKinnock og 3 mand foran sig, Antipas blandt andet. Elman, altså meget påpasselig. Her til gengæld en rigtig god aflevering op på McKinnock. Prøv igen. Spørgsmålet er, om der kommer fart nok i dem her, så de kan få den snittet ordentligt videre. McKinnock snitter den videre. Ørnskov samler op. Nåderne forsvarer sig fint. Ja, dig, der fik en slag. Der var. Tak skal du have. Ja, således altså en led i planen. Og det må vi jo bare tage til efterretning her, hvor de er lige ved at skabe en chance oven på endnu en standardsituation Brøndby. Og igen her, Antipas falder ned. Lidt tilfældigt. Og han står egentlig bare stille derinde, Nikolaj Larsen. Albrechtsen. McKinnock. Fint, som Diomisi kommer med her. Kasper Kusk. Frederik Holst. Antipas. Han er lykkes med mindre, end han plejer, Antipas. Diomisi. Simon McKinnock. Stor mand, der skal fri til spark der. Og løber i stedet for Alman ned. Jeg synes egentlig, han var fri til spark, var han ikke det? Kunne han ikke have afsluttet? Det er næsten centralt for målet. Det gjorde det. Og der hviler altså en lille forbandelse over det Brøndby-hold i forhold til at få den sejr i hus. Sohora. Det bliver altid problematisk, når du ikke kan spille til 0. Altså det må vi sige, det gjorde det en gang i sæsonen. Det gjorde det mod Randers. Holst. McKinnock. Ind mod Sohora. Der lægger den videre op mod Dumic, så kommer Sohora her. Kenneth Sohora. Ikke lige forvente den store krop. Holst. Masser af folk i det bagerste område. Blandt dem McKinnock. Albrechtsen. Vælger sparket fra 30 meter der. McKinnock, de tør ikke rigtig gå til ham. McKinnock, 2-2. Vi har altså set 2 væskeægte målscorer i aktionen her i anden halvleg.